For det meste er det ikke med vilje. Faktisk lægger vi tit ikke engang mærke til, at det sker. Men hver dag lukker vi plastik ud i naturen. Og uden at vi kan se det, er vores natur faktisk ved at drukne i plastik. For plastikken forsvinder ikke bare, når den ryger i vandet. Det her stykke plastik er lige startet på en mange tusind kilometer lang rejse mod plastiksumpen. For at finde ud af, hvor plastikken bliver af, skal vi en tur til Karibien. Her er en flok venner i gang med at gøre klar til en ekspedition. Ja, nu kommer der gang i. Nu kommer vores forsyninger her. Og det er Henrik her, som er ekspeditionsleder. Nu tømmer vi bilen her, så vi har noget proviant til turen. Vennerne er fra Plastic Change, og de skal ud og undersøge, hvor meget plastikforurening der er i havet. Og for Henrik er ekspeditionen meget vigtig. Jeg elsker at være ved havet, og jeg elsker at dykke i havet. Og jeg bliver rigtig ked af det, når jeg ser al den plastik. Når jeg ser plastikken på korallerne, og når jeg ser dyrene, der er viklet ind i plastik. Det, som jeg synes er forfærdeligt med plastikforureningen, det er så meget, der er. Jeg tænker, om vi helt forstår omfanget af det her problem, vi har skabt med plastik. Ekspeditionsskibet hedder Christianshavn. Det er over 60 år gammelt, og ekspeditionsholdet har brugt flere uger på at reparere skibet og skibets gamle Volvo-motor. Nu rammer den vandet. Kursen er sat mod den lille ø Bermuda. Forud venter 10 dage gennem store bølger og vilde storme, som det gamle skib bare skal kunne holde til. Så tænker du sikkert, hvis der ligger så meget plastik derude i havet, kan man så ikke bare samle det op igen? Det må vi hellere spørge professor Plastik om. Plastik er et fantastisk materiale, som findes overalt i vores hverdag. Nogle ting, som for eksempel vores madkasse her, kan vi bruge masser af gange, måske hele vores liv. Men der er også rigtig mange ting, for eksempel en tandstikker, som vi kun bruger én gang. Sådan. Væk med den. Det kan også være en engangskop med brandvarm kaffe. Eller en flaske med vand. Den bruger vi mange millioner af hver eneste dag. Noget af det bedste ved plastik er, at det kan holde til næsten alt. Men det er faktisk også det værste ved plastik, hvis plastikken ikke havner i en skraldespand. For langt det meste plastik, der ikke ender i en skraldespand, det ender ude i havet. Her virker havet som en kæmpe stor blender, der langsomt slår plastikken i små stykker. Og lad os lige se, hvordan det ser ud. Plastikdunke, flasker, engangstallerkener, lightere, poser, legetøj og alt det andet bliver slået i bitte, bitte små stykker. Man kalder det mikroplastik. Noget af det er så småt, at man faktisk ikke kan se det. Men det er der stadig. Det er altså sådan nogle mikroskopiske plastikstykker, som ekspeditionen er på jagt efter. Og for at finde dem, bruger de mantatrålet her. Det er et tjekket fiskenet, som vi har ude i nogle timer her med vores sejlskib, hvor vi lige scanner overfladen af havet. Og så får vi et billede af, hvor meget plastik er der lige præcis her, hvor vi sejler lige nu. Så forskerne skal altså tage prøver af vandet for at finde ud af, hvor meget plastik der egentlig er. For det ved forskerne næsten ingenting om i dag. Der ligger en masse plastik hernede, ikke? Men hvorfor er det overhovedet, at ekspeditionen leder efter plastik herude midt på havet? Jo. Når et stykke plastik ryger i havet i Danmark, så sørger vinde og havstrømmene for, at det i løbet af nogle år flyder ud i Atlanterhavet mellem Nordamerika og Europa. Her samler det sig i en kæmpe stor plastiksuppe, som ligger og drejer langsomt rundt. En slags kæmpe flydende losseplads ude midt i havet. Der findes 5 plastiksupper i hele verden, og tilsammen dækker de et areal på størrelse med Afrika. Og det er sådan en plastiksuppe, som ekspeditionen er på vej ind i.
Dag efter dag bliver der fisket efter plastik, sorteret prøver, lavet mad, spist og hygget på de samme få kvadratmeter. Og så begynder der at ske noget. Hver gang de hiver trålet op, er der mere og mere plastik i. Det er tydeligt for forskeren Christian, at ekspeditionen er kommet ind i plastiksuppen. Og der kan vi se, at der er rigtig, rigtig meget plastik nu her. Et stykke sort plastiksæk her. Der er noget nylontråd. Og her har vi sådan noget tynd plastik, som enten har været noget emballage, eller måske en af de her engangsplastikposer, som man kan få i så mange supermarkeder. Og så er trålet fyldt med tusindvis af bitte små stykker plastik, som åbenbart ligger som en sky i havet under skibet. Hvis du nu havde forestillet dig, at der lå kæmpe bunker af plastik ude midt på havet, ja, så virker det her måske lidt kedeligt. Men faktisk er de bitte små stykker plastik meget værre end de store stykker, fordi man jo ikke kan rydde dem op. For fiskene er det jo vældig festligt og farvestrålende at svømme rundt i, men det meste plastik er lavet af olie, som ikke hører til ude i naturen. Og hvis plastikken skal være blød eller hård eller farvet, så putter man kemikalier i. Kemikalier, som kan give kraft eller gøre, at man ikke kan få børn. Og det er derfor, man ikke skal spise plastik. Men det ved fiskene jo ikke. For den lille fisk, så ligner de små plastikstykker noget, som den kan spise. Og det betyder, at fisken får maven fuld af plastikstykker. Og den lille fisk bliver så spist af en lidt større fisk. Og så kommer der en endnu større fisk og spiser den. Og det vil sige, at den også får plastikken og kemikalierne ind i kroppen. Og så en dag kommer der en fiskekutter og laver den største fisk om til en fiskefrikadelle, som er til dig. Og på den måde kommer du måske alligevel til at spise plastik. Velbekomme. Ekspeditionen er nået halvvejs til Bermuda. Forskningen går strygende. Og der bliver heldigvis også tid til at lege lidt. Men så lægger kaptajn Torsten mærke til, at det gode, gamle skib Christianshavn har kurs direkte mod en storm, som er ved at bygge sig op ude i horisonten. Det ser ud, som om der er regn i, ikke? Så vi kan nok godt forvente et heftigt uvejr herinde for de næste par timer. Pludselig føles båden meget lille i det store hav. Det var en vild opgang. Det gamle skib er tilsyneladende sluppet uden skader. Men da kaptajn Torsten efter stormen vil tænde for motoren, vil motoren ikke starte. Uden vind er skibet fanget på åben hav. Og øen Bermuda er omkranset af drabelige rev, som ekspeditionsskibet ikke kan komme igennem uden motor. Nu har vi snakket med mekanikeren på satellittelefonen. Og han sagde, at vi kunne prøve at slå på den med en hammer eller noget stort. Han har taget den her, så nu prøver vi at give den nogle ordentlige slag. Når man ligger ude midt på havet og slår på sin motor med en stor svensk nøgle, så er det et tegn på, at man er desperat. Godt, Mikkel. Ja. Prøver du at dreje starteren? Om det var held eller dygtighed, det er lige meget. Bermuda er nu inden for rækkevidde. Hold kæft, hvor er det smukt. Vi gjorde det. Det ser meget godt ud, ikke? Efter 10 dage på åben hav er alle glade og trætte, da de kan træde i land, hvor endnu et hold forskere venter. Ja, velkommen til Bermuda. Ja, fantastisk. På afstand ligner Bermuda bare en hver anden lækker badeø. Men hvad betyder det for øen, at den ligger midt i plastiksuppen? Det ved Patrick Paley alt om. Hello, Henrik, I believe. Han bor på øen og tager Henrik med ud til sin yndlingsstrand, Whalebone Bay. And this is Whalebone Bay. Hvor han tager billeder af fisk og fugle.
Det er en flot strand, når man står og kigger ud mod det blå hav. Men hvis man vender sig om, så er det en helt anden sag. But here we have all the plastic. Yeah. Stranden er dækket af plastik, der er blevet ført hertil med havstrømmene. Plastic caps all over the place. Der er mange kapsler fra sodavand. Og det er jo altså sodavand, som sagtens kan være drukket i Danmark. The beach has been cleaned. Stranden er lige blevet renset, fortæller Patrick. Men man kan kun fjerne de store stykker. Man kan ikke få det hele med. Det her, det er en ren strand. Det er ulideligt. Det er simpelthen ikke, det kan simpelthen ikke passe, vel? Og det her, det er en ren strand. Forskerne tager hen og besøger dyrehospitalet på Bermuda. Hospitalet får jævnligt indleveret dyr, som er døde, og dyrlægerne skal så finde ud af, om det er plastik, de er døde af. Bare rolig. Skildpadden er død, så den kan ikke mærke noget. Dyrlægerne undersøger tarmene og mavesækken, og der var heldigvis ikke noget i denne her skildpadde. Men for nylig åbnede de en lille bitte skildpadde. Det viste sig, at den var død af sult, fordi dens mave var helt fyldt op af over 2.300 stykker plastik. Men skildpadder er ikke de eneste dyr, som er i fare på grund af plastik. For en nysgerrig delfin kan det være livsfarligt at komme i nærkontakt med en plastikpose. Hvordan må man selv ville have det, hvis man var viklet ind i plastik under vandet? Heldigvis slap delfinen her fri af posen. Så heldige er det ikke alle, der er. Albatrosserne her lever midt ude i Stillehavet, tusindvis af kilometer fra de nærmeste mennesker. Og hver dag flyver de ud for at fange fisk og dyr, som de så fodrer til deres unger. Men albatrosserne lever midt i verdens største plastiksuppe. Så de dør i tusindvis med maverne fulde af lightere, kapsler, tandstikker, ispinde, tandpastatuber. Og mange af de små unger dør en smertefuld død, før de overhovedet har lært at flyve. Det kan være, at du tænker, at det er forfærdeligt. Og det er det også. Men hvis vi ikke begynder at gøre tingene anderledes, ser det desværre bare ud til at blive endnu værre. For hele verden er vild med at bruge plastik. Og det sviner virkelig meget. I dag så ryger der så meget plastik ud i havet, at det svarer til en lastbil fuld i minuttet. Men vi bruger mere og mere plastik. Så allerede om 10 år, så vil der ryge 3 hele lastbilfulde plastik hvert minut lige ud i havet. Og i 2050 vil det være 4 lastbiler hver eneste minut. Men hvad kan man så gøre, for at det ikke går sådan? Du kan jo for eksempel huske at bruge skraldespanden hver gang. Og så kan du samle plastik op, som ligger og flyder. Før eller siden havner det jo ude i havet. Du kan også bruge engangsting, som ikke er lavet af plastik, men af træ eller pap, som hurtigt går i opløsning, hvis de ryger i havet. Og så er det vigtigt, at din plastik kommer i en genbrugscontainer. Så kan det for eksempel blive lavet op til et dejligt varmt flistæppe, i stedet for at havne i havet. Ekspeditionen nåede sikkert hen over Atlanterhavet og frem til Bermuda midt i plastiksuppen. Nu skal de videre, men først er der én ting, som Henrik er nødt til at få gjort ude på Patricks yndlingsstrand. Jeg fik lyst til, at vi renser den her strand ordentligt op. Vi kan starte med at tage en balje hver, og så tage alt, hvad vi kan se, og umiddelbart lige pille op. Så de virkelig viser Patrick, hvor ren en ren strand kan blive. Det er jo vores allesammens problem. Jeg tror på, at vi kan løse den her opgave sammen. Og det tror jeg på, fordi at vi alle sammen kan blive enige om, at vi godt vil have et rent hav. Vi kan alle sammen hjælpe til. Når vi renser strandene, så er det det, vi kan gøre. Men der er også rigtig mange løsninger, vi skal finde inde på land, før plastikken overhovedet ender i havet. Det er faktisk det vigtigste arbejde. Kampen mod plastikforurening er i fuld gang. Og der er masser, du kan gøre. Du kan også støtte Plastic Change. Og på den måde kan vi sammen kæmpe for et hav uden plastik.